Shabbat Shalom, Bruchim Habayim. Anachnu Tismorot HaShalom beMizrach HaTichon. Anachnu menagnim musika lema'an HaShalom beKol HaOlam. Bruchim Habayim beKol. السلام عليكم. نحن فرقة الشرق الأوسط للسلام. جئنا لنعزف الموسيقى من أجل السلام. Kanske jag ska prata svenska. Men vi brukar att välkomna publiken på hebreiska och arabiska. Och ibland är det också folk som faktiskt förstår vad vi säger. Men vi började med att spela ett stycke frihetsmusik. På jiddisch heter det Bashert. Bashert betyder den hjärtenskära. Men det betyder också öde. Och ibland kommer det ju till att gå ihop. Det är sådan i den judiska traditionen, där tror vi att 40 dagar innan ett barn blir född, då utväljes en bashert. Och så är livsuppgaven att hinna sin bashert. Så om det inte där lyckas ända, då ska jag önska er lycka till. Och nu ska vi ju spela lite musik som är ett exempel på vad vi gör, vad vi håller på med. I orkestret, The Middle East Peace Orchestra, där kommer vi med olika traditioner och olika musik. Så nu ska vi spela en judisk tango som vi blandar ihop med en arabisk kärlighetslåt. Och så spelar vi faktiskt också en dansk psalm, kristen psalm, skrivet av den stora danska komponisten Carl Nielsen. Om ni kanske känner igen den psalm, så är ni väldigt duktiga. Så här kommer en liten pröv på all vår musik när det kommer ihop. Thank you.
orkestret i dag har vi på ut Bilal Yeshet. Bilal kommer nære fra Nazareth, og han har været, han har studeret i Jerusalem på Musikakademiet og har været direktør, kunstnerisk direktør for Musikakademiet på Zanzibar. Han er en meget interessant musiker og en fantastisk tonesætter også. Og så prater han meget sprog. Han prater swahili, arabiske, engelske og meget mere. Ibland også lidt danske. Og nu skal jeg præsentere, jeg er meget stolt, nu skal jeg præsentere en sangerske. Og det er så vældig fint, at vi kan præsentere en egyptisk sangerske, som har et fantastisk røst. Og hun skal synge en kærlighedslåd, som har skrevet, som har blivet skrevet specielt til hende og hendes røst. Så det skal I se frem imod. Her kommer Fatma Zidane. لم تخلف يا
den arabisch Trommel, sagen wir den. Ja. Tabuka heter den. Da habe ich Lars-Bo Kujan. Och på dragspel, det kan jag säga på svenska. Då har vi Anders Singh Westerdahl. Nu ska vi spela en låt som jag har skrivit. Och det är så för att jag är så oerhört tacksam över att vara i Sverige. När jag kommer till Sverige blir jag alltid mycket tacksam. Och det beror på den historia jag ska berätta om. I oktober 1943, där hände det faktiskt ett mirakel på hebreiska, nes gadol, ett stort mirakel. Nämligen den att min familj, som redan hade flyktat från Breslau, det heter nu Wroclaw i Polen, den var redan kommit till Danmark som flyktingar från Tredjeriet, väg från det. Men i 43 skulle man igen komme iväg. Och där kom man på en båt, en fiskarbåt. Och det lyckades att komma över vattnet. Det var i oktober 43 och det var mycket, mycket storm på vattnet. Men de kom i land på kullen. Så det är ju inte så farligt land härifrån. Så det har jag skrivit en låt om. Den heter Chanukat Beit för den blev skrivet till invigelsen av det judiska museet i Köpenhamn. Och om ni lyssnar så börjar jag med en svensk låt som inte jag har skrivit, inte alls, men jag tycker den är så vacker. Och så börjar jag mitt stycke, och det är jag börjar med oro. Och så kommer man på vattnet, man lyssnar på böljorna, på fåglarna som skriker, och man hör sirenen från landet och sådär. Och oroen. Men så vänder man tillbaka till temat, när det blir lugnt och solen kommer, och man vet man är i Sverige. Så den låt ska ni höra nu.
Anna Singh Vishnu. Nu skal jeg synge en låt på jiddisch. Og det er rabbineren der Rebbe, det er en lærer. Han skal undervise barn foran ildstedet Eufen Pribicik. Og dem skal lære sig alfabetet, Aleph Beis, og om ikke den lysner, der bliver han arig. For om ikke man lærer sig at læse, der får man jo ikke mulighed at studere al den visdom og klogskab, som findes i verden. Så kanskje det er en der så dum en idé. Så her kommer Eufen Pribicik. Eufen Pribicik. Seische Kinderlach, gedenkche Deire, wuss ihr lehren du, suche Nuchamul, und da den Nuchamul, kommets alle vor. Suche Nuchamul, und da den Nuchamul, kommets alle. Still, entlernen mir das Alphabet. Gedenkst du, was ich lernen du? Gedenkst du, deine alle Kinder, was ich lernen du? Suchst du alle? Oi, weh, der Rebbe fragt sich nicht, suchst du noch einmal? Alle. Oi, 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 oi. Suchst du noch einmal? Alef. Alef. Ei, ei, Hand freut sich der Rebbe. Suchst du Beis. Beis. Ah, geht das sei, Anna, geht das, geht das sei. Suchst du Gimmel. Gimmel. Ah, geht das sei. Noch einmal. Gimmel. Gimmel. Ah, Hand lernen wir Dalet. Dalet. Eufen Pribicik brennt der Feier und den Stub ist grüß und der Rebbe. Der Rebbe schluft. Ja, nu skal vi slutte denne afdeling, og så skal I gå og... Nu skal jeg prate svensk. Så skal I gå fika. Var det fint? Mm-hmm. Om ni lysner bra på, hvad jeg siger, så skal I kanskje fundere, hvorfor jeg snakker finsk-svensk.
Men det är för att vi har en chef som var finsk. Han pratar finsk-svenska, så kanske därför. Men nu ska vi sluta första delen med en låt. Och jag ska berätta om att i Mellanöstern, var vi ju också har spelat och var vi alla har en känsla för och har bott. Jag har bott i Jerusalem själv. Och där måste man vara beredd på att allting inte allt går som man planerar. Och faktiskt skulle vi ha varit en extra musiker idag, men han kom inte. Och vi har telefonerat och vi har gjort allting. Skickat e-mail, vi har gjort allting. Men han kom inte idag, så jag är inte så oroad, för det kan hända. Men jag ska berätta om också på andra avdelningen om vi får tag på honom. Men det var Tobias Alvin som spelade på Buzuki. Men kanske jag ska berätta om vad som har hänt. Men nu ska vi i alla fall sluta, och det ska vi göra med en sang som passar fint till det. Om man har en kärlighet, och man ska vänta längre, så känns det otroligt. Ett minut kan vara som en timme, och en timme kan vara som en dag, och en dag som en vecka. Och en vecka kan man inte klara att vara väck om man har en kär. Och det har man skrivit en fin låt om till Fairuz, som är en otroligt fin libanesisk sångerska. Men vi har ju en som är absolut lika fin. Vi har Fatma Zidane. Thank you.
بنشوفك بالساعة بدقات الساعة من المدى جاء حبيبي موعدنا بكرة مش اتأخر بكرة أولاك مش جاي حبيبي عم شوفك بالساعة بدقات الساعة hæften med at spille en låt, som har blivet skrevet ud af Anders. For et par år siden, der gjorde vi et musikdramatisk stykke, som hed De Andres Drømme, skrevet af Niklas Rådström, som er svensk, og som har skrevet Brødrene Mozart. Og han tog med mig til Mellanøsten og så, hvor jeg havde jobbet. Jeg havde jobbet i Ramallah og i de små landsbygger, hedder det på svensk. De små landsbyer. Ja, små byerne har jeg jobbet med musik. Og jeg har også været i flygtningelejrene og jobbet der. Så jeg viste ham det, og min pappa, han viste ham så den israelske siden. Så han fik prate med veldig mye folks, og så skrev han tekst, som var absolut autentiske. Og den blev jo fremført af skådespillere. Og det berettede om, at om du kommer fra ene siden eller andre siden i kriget, så har du exakt samme tjenester. Og menneskerne er jo ingen, der findes ingen skillnad. Om du er mamma i Palæstina eller i Israel, der findes ingen skillnad. Du uroer dig. Og det var det, vi forsøgte at få i håb. Og til det, så skrev Anders helt utrolig fin musik. Og han har skrevet en låt, og den har altid hedet Arabisk Dans, for det er en arabisk dans, men den fik aldrig noget navn, så den hedder nu Arabisk Dans. Thank you.
عين يا عين عين يا عين يا عين ليه يا ليه يا ليه Det vi holder på med i Middle East Peace Orchestra, det er jo at bringe i håb folk. Og det tror vi på. Som jeg berettede om, så har jeg jobbet i Ramallah og de små byerne. Og de barn, som jeg jobbet der med, dem tog jeg i håb med israelske barn. Så vi har det altså muslimske, arabiske, vi har det flikker fra en jødiske områder i Israel, vi har det arabiske flikker fra små landsbygger. Og vi tog dem i håb og gjorde et kur, og dem spillede og sang med os koncerter i København. Og det, som har hændt efterpå, det var i 2008, så det er redan tre og et halvt år siden. De har alle blevet kompiser. Og even om der er krig, så har de kontakt på SMS og Facebook, hvor også jeg er en del af det net. Og jeg ser, at dem er fortfarande venner. Og det vi tror, vi er veldig naive, men vi tror, at det gør en stor skillnad. For der findes ingen mulighed, at dem kan træffes på grund af den utrolig store myren, som går igennem hele landet. Og derfor har vi også tænkt, i København kanskje man kunne gøre nogle ting på samme sätt. Så i september, der åbner vi den første skole i hele Skandinavien for mellemøstlig musik, bare for barn. Og der kommer muslimske, kristne og jødiske barn at lære hverandre at kende. De kommer til at synge i kor, de kommer til at spille på slagværk, og de kommer til at male et stort, fint tæppe, som skal hænge på koncerterne. Og jeg ved, at når de lærer hinanden at kende, så skal den verden blive anderledes i den lille verden. Vi kan ikke tage den store problem, men vi kan tage den lille. Og om vi jobber så der, så er det den eneste sættet, vi kan håbe på, at det bliver bedre. Det tror vi på. Så om I kommer til København, så er I velkomne til at komme. Den kommer til at ligge på Blågårds Plads i København. Det er just på Nørrebro, hvor det er et veldig muslimsk område. Så det bliver veldig fint, at den kommer til at ligge i en kyrka. Og også med jødiske barn. Så alting er repræsenteret. Og i fremtiden, om vi kommer igen, kanskje her på Brosjø eller andre, så skal vi tage med os barn, som skal synge. Og når vi gør det også, så bliver det faktisk for alvor fint. For så har vi en fremtid. Og nu skal vi have en kærlighedslåd med Fatma. Og den er en stor, klassisk, arabisk kærlighedslåd. Den hedder Balechu. Den er skrevet først i 10, altså om man tæller. Så tæller man ikke i 4 eller 3, men i 10. Og så kommer vi noget vældig virtuost i 7. Og så slutter det efter en kadens med at gå i 3, 9 og 4 på et tid, på samme sæt, samme tid. Så det er meget, meget genialt. Det skulle være skrevet ud af Mozart, kanskje. For det er vældig fint. Og den handler om, at man sjunger for sin kærlighed til månen, som skal bringe den til den kære. Så her kommer Fatma og synger Balechu.
لو كان der fik jeg en stor ære at træffe to fine damer, som kom fra Breslav, Vodslav, som jeg jo just prædede om i Børjan, hvor min familie også kom fra. Sådan er det, når man gør koncert, så pludselig så har man familie overalt. Og derfor vil jeg spille en låt nu, som min Bobbe, hun lærte mig at kende. Bobbe på jiddisch, det er farmor eller mormor, det var farmor, min Bobbe. Og hun sang den låt, når jeg skulle sove. Og den hedder Bublitski.
eller på jiddisch hedder den bagele. Så den handler om små brød. Så det var veldig svært at sove, for jeg blev så hungrig, men jeg faldt i søvn. Ja, det er en meget demokratisk band, så vi har just prøvet, hvad har vi lyst til at spille. Nu skal vi spille nogle ting, som vi ikke ved, hvad er. Og vi ved, hvad det er, men vi ved ikke, hvor det bliver spillet. Så det bliver interessant. Det bruger vi at gøre, så vi kan gøre alle koncerter anderledes. Så nu skal vi spille lidt låter. Vi bor jo i Danmark. Og nu skal vi spille danske låter, for der findes meget fine danske sommerlåter.
Thank you.
The Middle East Peace Orchestra is our hand. Lasbo Kuyan for percussion. Fatma Sidan. Bilal Yosef. Anna Singh Vesterling. Og nu skal vi slutte koncerten, hvor vi alle skal sjunge. I skal sjunge med os. Så hele verden skal sjunge med os. Og Henrik Goldsmith på obo og sang. Okay, nu skal I lære at sjunge på jiddisch. Jeg har jo redan lært jer alfabetet, så det er vel ingen fare. Specielt fordi teksten er vældig enkelt, det er bare ej, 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 ej. Så skal jeg sjunge alle ordene. Første vers, und mir singen alle Brüder, und mir singen schönen Lieder. Vi er alle brødre, og vi synger fine låte. Und mir freien sich doch alle, wir husten mit der Kalle. Og vi er glade med hverandre, som en bryd med en brydgum. Hedder det på svensk? Og så kommer, så sjunger I, ej, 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 ej. Så er I tyste, for så sjunger jeg andre vers. I måste akte jer, for det kommer direkte sending på nettet. Så kommer andre vers. Und mir sind alle Schwester, also i ruchen russonester. Og vi er også alle søstre, som Ruth og Rachel og Esther. Und mir halten sich in einem als selges ist det øjeblikken. Og vi holder fint i håb alle sammen, så fint findes ingen andre steder. Og så skal jeg sjunge første vers igen, og så sjunger jeg ej, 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 ej. Og det kommer til at gå utrolig fint, for I er jo så fine musikalske mennesker. Så her kommer låten, alle brider, just hvad vi tror på i orkestret. Vi er sinden alle brider, vi er alle brødre og søstre. Und mir singen alle Brüder, ai ai alle Brüder, und wir singen schön freiliche Lieder, ai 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 ai. Und mir freien sich doch alle, ai ai sich doch alle. Ja, husen wieder Kalle, ai, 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 ai. Nu skal I sjunge. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Alle Schwester, ai ai, alle Schwester, also i ruchel russonester, ai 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 ai. Und wir halten sich in einem, ai ai, sich in einem, als selbes ist nicht da bei keinem, ai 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 ai. Nu kann ich verschwunden. Ai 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 ai. Singet schön freiliche Lieder, ai, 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 ai. Und wir freien sich doch alle, ai, ai, sich doch alle. Wir husten mit der Kalle, ai, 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 ay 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 ay
ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay ay Tak for i dag. Tak så mycket. Tycker ni om at vi spiller en låt? Ja. Ja. Ja, men det gør vi det. Men det, det gør vi. Men nu er det sådan, at Anders, han er jo en underbar musiker. Og om man spiller så bra som han, så vil alle høre og lysne. Så i København vil de også lysne på ham i kveld. Så vi måste åke veldig snabbt, når koncerten er forbi. Sådan er livet som musiker, men vi håber så, at I har haft en fin eftermiddag. Og nu skal vi jo få Fatma til at synge endnu en låt, som hun har sunget 2 millioner gange. Kanskje 3 millioner, jeg ved det. En halv. Men den er meget fin. Den handler om at længes mod sit land. Er det sandt? Ja. Take
شوفي